Nej, jeg stikker ikke af. Jeg bliver her. Og han filmer. Jamen, jeg tager dem jo. Altså, du skal ikke stå der og filme. Du kan bruge det her, mand. Gud, ja, det kunne jeg sgu da. Nej, det kunne være, så prøve det. Jeg kan ikke mere. For satan! Så gør det dog selv. Tænk en helt lever. Så hiver du kraft, og bare helt op i underlivet. Helt op i velkommen til at lade din stempel. Jo. Det er da noget af et fancy billede, det her. Så, du skal sgu da putte det ind der. Jamen, det gør jeg sgu da også. Tak du vil. Ja, så virker det. Hold kæft, du skal tage mig i din bil. Nu må du gerne stoppe med at filme.